Nihilumbra er en indie puzzle platformer, der er lavet i artstyle, og det er meget pænt. Nihilumbra er ikke noget nyt spil. Det udkom faktisk allerede tilbage i 2012 til iOS. Sidenhen er det udkommet til forskellige medier, og nu er det også kommet til Wii U, og det er altså den version, jeg har kigget på. I Nihilumbra spiller du som Born et lille væsen, som er opstået af tomrummet. Men her er han ikke lykkelig, og derfor flygter han. You are nothing. Nothing at all. Han kommer til en kold, fremmed verden og ved ikke, hvad der kommer til at ske. Den fortabte og dystre stemning understreges af fortælleren. Han siger, at du ikke hører til i denne verden, at du ikke er noget, og at du ikke dur til noget som helst. Det bliver heller ikke bedre af, at du er med til at ødelægge verdenen, fordi tomrummet er efter dig og opsluger alt. Will you doom this forest as well? Der er 5 områder, og du får en ny farve i hvert. Farverne er dine abilities, og du kan bruge dem til at påvirke din omverden, så det bliver nemmere eller overhovedet muligt for dig at komme frem. Rød er min favoritfarve. Den kan du nemlig bruge til at brænde dine fjender. Hahaha. Man kunne godt tænke, at man senere i spillet ikke får brug for alle farverne, især ikke dem, man fik i starten. Men spillet er faktisk rigtig god til at kræve, at du tænker dig om og bruger alle dine færdigheder for at komme videre. Banerne stiger meget hurtigt i sværhedsgrad, og du får brug for de mange save points, spillet byder på. Især da spillet er en del trial and error baseret. Save pointsene gør dog, at der er mange loading screens. De er korte, men der er mange, og især i starten kan det godt hæmme spillets flow. Spillet er lidt kort, men har du spillet det igennem første gang, låser du op for Void Mode. Her kan du spille alle baner igen, nu bare med meget, og jeg mener meget højere sværhedsgrad. Og det opleves som en stor succes, hvis du endelig kan komme igennem dem. I Void Mode er der heller ikke så mange save points som før, og det synes jeg er et problem. Mens jeg er glad for udfordrende puzzles, så kan det altså godt være frustrerende at skulle igennem samme passager igen og igen, bare for at dø samme sted som før, inden man kommer på den rigtige løsning. Men der er også en anden udfordring, og her ligger nok også mit største kritikpunkt. Styring. Du bevæger dig frem ved enten at bruge styrekrydset eller venstre styrepind. Du hopper på B eller A. Farverne bruger du ved at bruge touchpind og Wii U gamepaddet. Gamepaddet reagerer præcist, og det fungerer fint at farvelægge det, du gerne vil. Det lyder da simpelt. Ja, det er det i princippet også. Der er bare et problem. Man har kun 2 hænder. Derfor kan man ikke hoppe og farvelægge samtidigt. Det giver tit store problemer. Jeg døde masser af gange, bare fordi jeg ikke kunne nå at skifte farve, farvelægge det, jeg ville, og så hoppe over afgrunde. Det var ret frustrerende. Det ville bare have været så meget nemmere, hvis ZL eller bare L havde været hoppeknapperne. Problemet bliver måske løst ved, at man kan spille med 2 spillere. Det er også her, Wii U-versionen adskiller sig fra de andre, hvor det ikke er muligt at spille sammen med en makker. Hvis I er 2, så kan en farvelægge omverdenen på gamepaddet, mens den anden styrer bånd på TV'et ved hjælp af Wiimote. Det kan gøre det nemmere at hjælpe på frustrationerne, men det kræver altså også, at man er god til at samarbejde med sin makker. Nihilumbra har sine problemer, men det har altså også rigtig mange gode puzzles. Så hvis du søger en udfordring, jamen så er Nihilumbra sikkert noget for dig.